Mange mennesker ved faktisk ikke, hvordan du laver den rigtige julemad. Det har vi tænkt os at gøre noget ved. Men spørgsmålet er bare, på hvilken måde. Alle kender Sprængt And, som er en af de største... Det er jo ikke Operation X, det her. Det er... Hvad? Det er ikke noget med Operation X at gøre. Nej. Nej, så forfra så. Ja, jeg er da ikke Morten Spiegelhauer overhovedet. Nej, altså det er jo Rune Buch Sørensen, som ikke kan det. Hvad? Ja, så tager vi den igen. Mange mennesker laver juleaften. Det er ikke... Hvad er det? Er det jul? Mange mennesker laver anden juleaften. Søren han har lavet Sprængt And og noget med noget, og han har sin måde at gøre tingene på, når I laver mad, kender I. Ja. Og så over til dig, Søren. Vi lader se, hvad du har at byde på med and. Fint. Ja, god jul. Hej. Velkommen til juletips om julemad. Det er mit speciale. Det har vi oplevet et par gange. I dag, der skal vi have sprængt and. Og jeg har købt mig en and her, nede fra Netto. Det er kraft, det er ingen and, Søren. Jo, det er en and. Søren, der står kylling, 1600 gram på. Det er en and, den and. Det er ikke en and. Det er en and. Nej, det er det ikke. Det er en and. Nå, men videre. Det er en and. Ja. Når man laver det her kyllingeværk, eller andeværk, en and, som jeg sagde, så er der jo altid lige noget krusser, der lever noget hjerte. Det skal vi ikke bruge lige til at starte med. Så kan der godt være lidt viskeren i, det skal man lige hælde ud. Fordi det har man ikke rigtig noget at bruge til. Og så er det med hele plastikken her. Så er det vigtigt, at man lige får... Man skal bruge noget gulerod, man skal bruge noget mandarin, og man skal bruge noget løg. Gulerødderne, dem propper du bare helt ind. Ikke noget med noget. Bare ind med dem. Her. Så det ligger rigtig fint. Så tager du en håndfuld løg og propper ind op. Mandarinen propper du op og ind, helt som den er. Sådan. Så gnider vi den lige godt udenpå med salt. Og peber. Så når man har kyllingen her, anden her, op i fat med den, så lader vi den bare ligge op i fat. Det næste vi skal bruge, det er selvfølgelig noget fyrværk, noget sprængstof. Men der er det så, altså hvis man vælger at bruge raketter her, som vi har valgt i dag, så er det vigtigt, at man lige får tæt noget af stilken her, fordi den skal vi, det behøver vi ikke at have med. Skal man bruge raketter til Sprængt And? Selvfølgelig. Nej, du kan også bruge kanonslag og alt sådan noget. Man skal bruge fyrværkeri. Ja. Ja, ellers skal du ikke sprænge lortet, jo. Det skal selvfølgelig være ind i anden her, hvor vi kan sprænge lortet. Så tager man lige mandarinen nu, og så skal det lige proppes godt ind her. Og så er det meget vigtigt, at man lige får lundene frem her. Så er vi klar til en sprængning. Ja, så er vi rykket udenfor. Det er jo sådan, når man skal sprænge sig noget lort, så skal det helst ikke være indenfor. Det har jeg fået påskrevet, og det er der så ikke noget at gøre ved. Så derfor så er jeg gået rykket ud. Anden står derhenne. Hygger sig. Har det ret. Så jeg vil gå hen og sætte lidt fod i den. Det lykkes! Det var det, vi ville have fat i. Er det der den sprængte and? Ja, den er færdig. Den er færdig.
Den er klar til servering. Seriøst? Ja. Der skal ikke gøres med ved den. Det er fandme ulækkert. Hold dog op, det er sgu da sprængt an for helvede. Hvad fanden er det med dig? Det er hver gang jeg laver et eller andet, så er det forkert. Jeg står her med en and, jeg har sprængt fuldstændig i smager. Og så siger du, det er forkert til mig. Nu må du kraftedeme tage dig sammen. Kraftedeme, om jeg giver det altså. Dit store pille af lort. Nu vil du have den flot sprængte and. Så skal den jo pyntes. Blandt andet en clementin her, som jeg lige skærer over og lige lægger ind i her. Så tager vi indmagen fra den, og det drysser man nu over. Sådan. Og så pynter vi af med løg. Vups! Bum! Så er juleanden ret. Og glædelig, rigtig glædelig 22. december.